3 plus tirsdag, 4 danskere i UEFA Cup opgøret Ajax mod Udinese. Michael Laudrup og Ole Tobias Nyder, Thomas Helveg og Martin Jørgensen. Onsdag gælder det 2 Champions League-kampe. Først på TV3, danske Smiley fra Manchester United imod hollandske Freja Nord. Og lige efter på 3 plus, Bayern München mod Paris Saint-Germain. 3 plus tirsdag, Ajax mod Udinese. TV3 onsdag, Champions League, Manchester United mod Feyenoord. Og samme aften på 3 plus, Bayern München mod Paris. Top fodbold på TV3 og 3 plus. Nu sidder din kat og hyler i gang. Gør den det. Så kender du konsekvensen. Godmorgen, nabo. Sovet godt? Interflora præsenterer buketten, der klarer alt. Køb den eller send den gennem din Interflora-butik. Det kræver sit at få fingrene i fars mælk. Det kræver sin mælk. På 5 minutter kan du selv lave en lækker pastaret. Knorr Spaghetteria. En verden fuld af smag. X er den friskeste pastil, der findes. Hele naturens farveskala i en udtryksfuld og naturlig toning. Poly Country Colors. Den eneste toning med ægte bivoks og plejende hvede protein. Intensive farver uden brug af ammoniak. Glansfuld, mild og holder i ugevis. Holy Country Colors. Fortryllende farver. Sundt hår. Incredible home cinema by Philips. Widescreen and Dolby surround sound. Philips. Birgitte kom ind i Matas med et problem. Tør og træt hud i ansigtet. Da Birgitte ikke er den eneste, udviklede Matas en plejende creme med A-vitamin, som virker stimulerende. De stribede er lavet af rene råvarer uden farvestoffer, og med mere end 160 forskellige er der nok også en, der plejer dig. Som Louise her, der har problemer med hård hud under fødderne. Men det er en helt anden historie. Matas de stribede. Hvert produkt sin historie. Lige nu har Matas en stribe gode tilbud. Tid til fredagens scenefilm her på TV3. Nu følger Nærkontakt af 3. grad. God fornøjelse.